Hej. Hvor mange fisk laver du om dagen? 3-4 stykker. Det er mange. Okay, hvilket team går du på? Jeg går på terrorist. Så går jeg counter. Du skal ikke! Nå ja. Så døde du. Ved du godt, du kan overtage bossene? Det kunne du så. Når vi ikke startet nu. Victor! Kæft, Kelly. Hey, har du konsolen? Er hvad? Har du konsolen? Hvad for noget sagde du? Har du konsol? Hvad er det? Det er noget til Max. Kan du kick botsene? Hvad? Kan du kick botsene? Hvad mener du med kick? Så ved de ikke er der. Der døde du lige. Hvornår begynder vi? 2 minutter. Oh, no scope. Plus smoke. Nej. Hvad? Han er syg, om der er bot shit i ham. Hvad er skills? Jeg stiller mig bare klart. Ej, jeg havde alle de der bots der, det... Nu ligger der bare... Det er helt sygt meget. What? Ej, stop med det der, Jacob. Med hvad? Med hvad jeg siger, tror du der? Nej, det er sjovt! Ja, yes, det er også det, jeg prøver nu. Ej, stop dig selv. Ej, stop dig selv, siger vi. Hvad, det er sjovt at være der. Ja, jeg så dig bare lige præcis der. Ja, vi starter. Er vi ved?
Der ligger heavy pay på gulvet. Bare rolig, du kan tage bossene. Jeg er headshottet! Fuck, de er dårlige, mine bots. Dine er bare hardcore. Skills. Need support now. Need backup. I need support. We are good to go. Skills. For you. Wow. Ej, stop det der. Lige efter dør. Nej! Hvor fuck stod den sidste bakke? Nede under dig! Ej, shit da! Hvad så? Nej! Wow, Jakob. Fuck, af helvede til mig. Jeg kunne se din røv. Du kunne se min røv. Jeps. Det kunne jeg. Need backup. Need support now.
Ja, mand. Hvad så, Jacob? Jakob? Hvor er du ja. Henne? Hvor er du henne? Et sted. What? Hvor står du? Jeg ved ikke, hvor du er henne. Nu ved jeg, hvor du er. Wow! Den der bot. Hvad fuck laver den bot? Ej, stop. Hank. Deploying flashback. Laying down smoke. Status. Deploying flashback. I fuck die. Throwing smoke. Nei! Jeg vil knife da. Jakob, det er sted. Hvad prøver du på? I hvert fald ikke at efterligne dig. Ej, stop med det der! Hvorfor er din bot så god? Skills. Hvordan kunne du se mig? Så langt, så godt. Laying down smoke. Nej! Jeg skulle lige til at skyde dig i hovedet. Hvad? Jeg skulle lige til at skyde dig i hovedet. Contact.
jeg klarer det ellers lige så godt. Kæft, kælling. Jeg har ikke nogen kælling. Wow, Jacob, du blev skudt. Oh. Hey, Annie! Jeg havde også set dig. Jeg stod oppe i tårnen. Hvor fanden er alle henne? Hvad så? Skal jeg skyde min egen bot? Skyd din bot også. Okay. Nej. Hank. Hvad så? Wow, satte du min bot ud af spillet? Hvad skulle jeg ellers gøre? Ja, det ved jeg ikke. Dø! Ja! Nej, Jacob! Jeg har bare skills. I need support. Move it, move it. Wow. Nej! Fuck dig! Need backup.
Nej, Jakob, du camper! Det er så fucking nederen! Deploying flashbang. Throwing smoke. Oh fuck. Forkert side. Nu gælder det liv eller død. Ah, stop med det der lort! Nej! Du fucking camper! Du er nederen! Du er nederen! Hvad? Du fik der flere kills end mig? Det gør jo ikke så meget. Jo. Men du fucking camper, det er mega irriterende. Det var også godt. Kan vi ikke spille noget andet? Jo, det kan vi godt. Vi kan spille noget hide and seek. Det kan vi godt. Skal jeg lige finde en bane, så? Ville Bentley, jeg skal lige noget. Ja, så finder jeg også lige nogle hide and seek baner. Ja, yeah, det bliver lidt længere end forventet. Men jeg håber bare, I nyder den en time, som vi laver. Jeg kommer! Jakob, vi laver en time, okay? Fint nok, men jeg skal snart spise. Og er der en halv time til, du skal spise? Det ved jeg ikke. Jeg finder lige noget mere. Nogle flere baner. Jeg glæder mig til at spille hide and seek. Hvad? Jeg glæder mig til at spille hide and seek. Sagde du ikke det? Well, hvis vi skal spille hide and seek, så er der nogen, der skal... Ved du overhovedet, hvordan man får console til? Hvad for noget? Vent lidt. Jeg skal lige ind på YouTube. Jeg skal lige ind på YouTube. Skifter du bane? Nej. Jo, lige om lidt. Men jeg skal lige ind på YouTube. Skal jeg så gå ud? Nej. Jeg går bare lige ind på YouTube og ser, hvordan man får konsol til. Okay. To get console. It's Cisco. How to open console. What is up, guys? It's Power Dragon here with another thing. Press your tilde key. Use. This thing has over like about 70,000 views. I don't know why. So I thought I'd try to hit the jackpot again with this tutorial. Now here we're gonna actually go with the tutorial. So. First off, let's see if this actually works. You're gonna go press your tilde key. Tilde key is above tab and to the left of your one key. It should also be below the escape key. It also has a little apostrophe there that you can use. Polly.
den downloader lige banen, okay? Jeg skal bare lige... Jeg skal finde ud af... How to... Get... Console... En CSGO. My name is Robert Lewandowski. Since I remember, I always wanted to be a professional. Right next to escape on your keyboard to access the console. From crosshair. To modify your crosshair, you need to have access to the console. This is a text-based interface to run user-provided. Okay, nu ved jeg godt. Jakob. Men lidt, Jakob. Jeg er så nødt til at lige før jeg kan tage konsol til. Der. Hvad? Ja. Vent lidt. Prøver lige. Jeps. Sådan der. Jakob. Hvad? Jeg er konsol til nu. Okay, jeg skal bare lige købe en Negev, så er jeg klar. Et Negev? Et Negev-skin. Jakob? Ja? Jeg har spillet... Nej, jeg har spillet håndbold i dag. Jeg er inde nu. Okay. Vil du starte være med at være... seeker? Hvad? Vil du starte med at være seeker? Altså, den der skal finde? Nej, jeg kunne godt tænke mig at være gamer. Okay. Det er hide and seek tower, okay? Okay. Og hvad mener du med hide and seek tower? Det er det. Jeg er terrorist. Okay. Okay. Der. What? Hvorfor kan jeg ikke få kontrol? Kontrol! Jeg kan ikke få konsol til. Hvordan går det deroppe, Jacob? Tja, det ved jeg ikke helt. Bare hop ned. What? Jeg har ikke nogen skud! Hehehe. Nu er jeg knivekspert. Bare med. Nej, Jakob! Hvordan kunne du se mig? Hvad? Hvordan kunne du se mig? Jeg kunne se dig hoppe derned. Jeg kan ikke få kontoret frem. Er det kun dig? Hvor lang tid er der før vi starter? 3 minutter. Hop bare ned. Ej, stop dig selv!
Jeg kan ikke forstå. Jeg kan egentlig ikke forstå, hvorfor mine venner de bare går ind i muren. Det er fordi... Stop dig selv! Hvad har jeg nu gjort? Hvordan ved du, at jeg er der? Fordi du altid er der! Så står du bare der med røven opad. Jakob. Jeg sagde det. What? Der ligger du med røven opad igen. Hvordan kan det være, at de kan skyde? Jeg kan ikke skyde! Prøv at skyde dem! Skills! Snak nu mere! Hvorfor? Fordi... Wow, jeg kunne ikke engang se dig. Det er snyd, jeg kan ikke bruge min pistol. Jeg er så nødt til at lige hurtigt gå ud, okay? Så ryger du altså også ud. Ja. Omvendt mus fra... Jeg er stadig gemmeren! Vent lidt... Skyd! Det er fordi jeg ikke har nogen skyd! Ja, hvad? Vel for i våben. Men altså, skyd sådan der. Er du klar? Jeg skal lige hurtigt noget. Okay. Bare Elsa. Har jeg stadig skyd? Okay. Sådan der. Spil med venner. Og inviter til lobby. Jeg skal lige hurtigt se noget på YouTube. How to kick butts in Cisco. Hey guys, it's Shard1000 here from Mystic Blaze, and today I'm going to show you a tutorial. This is the first tutorial on this tutorial channel that we've created, and the first tutorial is just going to be on CSGO. I've heard a lot of people say, oh, how do you kick bots when you're playing with them, and like, I personally, I've had to switch for like 30 minutes or something. These bots just don't kill me straight away. So yeah guys, once you are in the game, all you want to do is you just want to go to escape. You want to go to options, you want to go to game settings, and you want to find enable developer console. If this is on no, which for me it was defaultly on no, sometimes it could automatically be on yes, but it's on. It was on no for me, so I'm going to select yes. That's all you want to do, is you just want to then go to back
And bang, there we are. Then what you want to do is you want to press the button under escape, one left of one and up of tab. Press that, it'll load up the console. So yeah, here it is, and all you want to do is you just want to do bot underscore kick. That's all you want to do. Click enter. Okay, nu ved jeg det. Jakob. Nå, men, Jakob. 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 Ja, er du klar? Nu ved jeg, hvordan man skriver, kigger bossen, okay? Hvad? Nu ved jeg, hvordan man kigger bottene. Du lyder, som om du har ekko i din værelse. Det er fordi du også har ekko. Ekko. Hvad? Du har også ekko. Nå, okay. Det er lige meget. Okay, så lad os lige se... Vis værksted. Jeg skal lige finde den igen, så... Umiddelbart. Så er det sådan her. Height and seek. Height and seek tower. Height and seek tower. Var den ikke lige der? Jo. Så. Nu skal den altså lige downloade det igen. Okay. Så Jacob, nu kan vi spille. Er du klar? Ja. Godt. Jeg har startet nu. Jeg må indrømme det. Starter du mappen? Ja, jeg har startet. Du kommer bare ind lidt senere, fordi det er mig, der har. Okay. Du burde komme ind nu. Ja, på vej ind. Okay, jeg er counter-terrorist, okay? Så skal du være terrorist. Okay. Okay, så er det L. Er terroristen ikke den, som der skal finde? Nej. Indstillinger. Spilindstillinger. Ja. L. L. Okay, så er det kick. Jeg skal lige hurtigt sådan kick underscore buts unknown command. Vent lige lidt. Nå, nu ved jeg hvorfor. Okay. Bot. Underscore kick. Sådan der. Nu er det kun os to. Okay. Jeg har det fint med det. Okay, nu er det bare de her minutter. Ah! Nå, du var bag ved mig.
Ah! Okay. Hello, Waddle. Og nu skal du lige høre hide and seek reglerne. Dem der skal gemme sig, de må ikke skyde. Okay. Hvor fanden er du henne? Men du må altså ikke, du skal jo ikke gøre det nu. Du skal jo ikke gemme dig nu. Nej, jeg havde kun et skud tilbage. Jeg havde ikke engang ramt dig, fuck, hvor den nøjeren. Kunne du se mig? Ja, jeg kunne se dit våben. Ja. Skal jeg så gemme mig nu? Ja. Stay frosty. Hvad? Kan du mødes ja. Har du spist dit slik fra i dag? Ja. Jeg ved, hvad siger det. Jeg kommer lige om lidt, så prøv at finde dig. Okay. Hvor er du henne, Jacob? Et sted. Sig det, for jeg skal slukke. Hvor er du henne? Det er mega nøjeren. Okay, jeg går ind til midten. Gå ind til midten. Okay, jeg skal lige dræbe dig. Du må ikke skyde mig. Stå stille. Stå stille. Jamen, hvorfor skal du dræbe mig? Vi ses. Hvorfor skal du slukke? Jeg skal spise. Hvad? Sådan der.